Der findes to typer motor til vaskemaskiner. Den kulfri og den traditionelle motor. Vaskemaskiner med en kulfri motor har generelt en længere levetid. Det har de, fordi motoren er opbygget af færre bevægelige dele, og derfor giver mange producenter også en forlænget garanti. Som bonus er vaskemaskiner med denne type motor ofte mere støjsvage end vaskemaskiner med traditionel motor. Den traditionelle motor indeholder flere dele herunder kul. Nogle af delene er sliddele, og det betyder, at du med tiden risikerer at skulle udskifte dem.